Go on, Klaus. Go on, Mikael. Hvad så? Hvordan går det? Hvordan går det, Mikael? Hvor er den dog flot! Nej, hvor er den flot dog! Lad os se, om den skinner i solen! Nej, hvor er den flot! Kan I vide, hvad den koster? Den koster 10.000 sten! Det var godt nok mange penge! Ja, ja, det har jeg sgu ikke råd til. Nej, nu må jeg helvede bare gå hjem, man. Bare gå hjem, altså. Det er jo ikke nok at vide det. Nej, der er ikke nok at vide det, når vi ikke har så mange sten. Nej, der er ikke nogen sten, når vi ikke har nogen sten. Jeg har set en ny hestevogn. En ny model 12.000. Jamen, den skal vi ikke have. Vores gamle 612 koster ude med Ardu. Hvad koster den? 10.000 sten. Det har vi ikke råd til. Med den vandregning vi har, så har vi ikke råd til en ny vogn. Vi skal også snart have en ny hest. Gamle Grete er ved at gå kold. Ja, gamle Grete er død. Nå, jeg skal til forsøgen. Jeg ringer efter en taxa. Taxaen er her. Jeg smutter hej. Goddag, Jack. Der står stål lige og høster i bak. Der er stål lige og høster her. Ja, skal jeg lige en hånd med? Ja, det må du godt. Ja, hvor langt er du kommet? Hvad ligger du skulle se? Nå ja, der var det undskyld. Nå, hvad så var kom i gang? Ja, lad os bare komme i gang med hesten. Den nye hestevogn står der, og jeg må hellere lige lægge lagen på, så er der ingen, der stjæler den om natten. Der. Og det er lige meget. Jeg går lige en tur. Ja, gør du bare det. Hvor går du hen? Jeg skal bare ud og have noget luft. Okay. Vil du ikke væk for længe? Så står mig, vi er koldt. Nej, nej. Jeg skal nok komme hjem. Men vi ses så. Jeg smutter nu. Hej. Ja, hej. Ja, det ved jeg sgu. Hvor er den blevet af? Den er blevet væk, og det er ikke noget at gå ved, så... Der. Hvor? Og det vil jeg skal stå der, og det er lige meget. Hvor har du sidst det, dragen? Der.
Hvad skete der? Han var jo så værd her hele tiden. Ja. Det ved du godt, hvad det betyder.